Jeg hedder Birgitte Albrechtsen og har været formand for Grundlovskomiteen 2003 vedrørende Irakkrigen fra september 2008 til foreningen blev opløst i marts 2010. Grundlovskomiteen samlede mere end 5.000 danskere som støttesagsøgere bag de 26 personer, der i 2005 anlagde sag mod statsministeren. Det var vores påstand, at Danmarks deltagelse i invasionen af Irak i 2003 var i strid med grundloven. Det var som bekendt en invasion uden FN-mandat. I april 2007 afviste landsretten sagen med den begrundelse, at almindelige danskere ikke har ret til at få et spørgsmål som dette prøvet ved domstolene, da de, det vil sige du og jeg, mangler det, man kalder retlig interesse. Sagen blev appelleret til Højesteret, men i marts 2010 stadfæstede Højesteret landsrettens kendelse og fastslog, at den almindelige dansker ikke har ret til at få folketingsbeslutninger som disse prøvet ved domstolene. Grundlovskomiteen og sagsøgerne er dybt bekymrede over den snævre fortolkning af retlig interesse, som dommen er udtryk for. Sagen er principiel og berører alle danskere. Men rettens afgørelse betyder, at den almindelige dansker ikke kan få en så vigtig sag prøvet ved retten. Noget vi ser som et alvorligt demokratisk problem. Her er ikke tale om en kartoffelkur eller en pinsepakke, men om noget af det alvorligste, man kan tænke sig. Dansk deltagelse i krig. Det finder vi stærkt foruroligende, og vi minder i den forbindelse om to ting. For det første, at daværende udenrigsminister Per Stig Møller før krigens start gjorde sig store anstrengelser for at overbevise befolkningen om, at angrebet på Irak havde mandat fra FN, det såkaldte FN-spor. Så hvorfor dog al den umage, hvis folkeretten ikke skal begrænse vores ret til at gå i krig? For det andet, at FN's generalsekretær Kofi Annan samt statsrets- og folkeretseksperter i ind- og udland gennem årene klart har tilkendegivet, at angrebet på Irak i 2003 var et brud på folkerettens og FN's principper. Hvis Danmark ikke skal være bundet af FN-beslutninger, hvordan kan vi så kræve det af andre? Og hvordan kan vi bruge sådan et argument til at medvirke til en krig, der har haft alvorlige menneskelige og økonomiske følger for både irakerne og de deltagende krigsnationer? Det er et udtryk for dobbeltmoral, som ikke er værdigt for et land, der stiller store krav til demokratisk adfærd i andre lande. Denne sag er for vigtig til at lade passere uden til bundsgående undersøgelser, og det er ikke for sent at få en afklaring på, hvad der reelt skete, før Folketinget førte Danmark i krig i 2003. Den eneste aktuelle mulighed for at få afklaret, hvilke rammer der bør gælde for dansk krigsdeltagelse, vil derfor være, at vi på linje med Holland og Storbritannien gennemfører grundige undersøgelser af baggrunden for den danske deltagelse i angrebet på Irak. Så jeg opfordrer alle til at holde vores politikere fast på at få sådan en høring. Det er afgørende, at Folketinget ikke begår den samme fejl igen. Lad os håbe på sådan en undersøgelse, og på at Danmark i fremtiden vil føle sig forpligtet til at overholde international lov og ret.